Hvad så YouTube? Hvad så YouTube i... Ja, nu skal vi lave en... Du må så godt sige det. Straffesparkskonkurrence. Ja, og hvis kameraet måske er lidt dårligt, er det fordi min lille søster, hun filmer. Det er første gang, hun prøver det. Men hun skal nok gøre det bedste, hun kan. Så ja, vi ses lige om lidt. Hej YouTube, nu tager vi lige mit straffe og starter med at filme på mig. Nå, er I klar? Nu er det husk, når han har skudt til film. Ja! Jeg er sådan frem. Du løber op, og så skal du... Så er det bare den sidste tur til at skyde. Får vi dårligt? Hvordan er det ikke på tv? Nå. Så. Yes. Jo, det var. Hej YouTube, nu skal jeg lige sparke mit skud, så vi har skudt 3 skud hver. Hvis jeg scorer, har jeg vundet. Hvis jeg brænder, så får vi 2 skud hver igen. Nej, så ikke vundet, hvis du scorer. Jo, fordi så har jeg 1, og du har 1. Vi har jo et par skud hver. Nej, I har 5 skud. Jeg scorer flest gange ud af 5. Jo. Og hvis jeg vinder, så må jeg prøve på dig. Så er der jo ikke, der skal have noget.
vi tilbage, og ja, det er mig til at skyde. Emil han lossede bare lige bolden af helvedes til, så baba. Nå, er du klar? Emil, hent den lortebold. Ja, jeg ved det godt. Jeg skal lige vente med.